Og det er super med herlig lovsang, fordi at Gud han søger jo sande tilbedere. Nu har der været snak om Johannes evangeliet her i dag, og det ved vi også, at da Jesus han taler med den samaritanske kvinde, så diskuterer de lidt om det her med, hvor man skal tilbede Gud henne. Men det Jesus han lægger op til, det er faktisk, at det Gud han søger efter, det er efter mennesker, der vil søge ham, eller der vil tilbede ham i ånd og sandhed. Og det har noget med hjerterelation at gøre. Og det er faktisk det, jeg skal snakke lidt om her i dag. Og det er super også, det vi har hørt her i dag med den stedfortrædende død. Fordi det er faktisk også noget, som ligger mig lidt på hjerte her i formiddag. Fordi jeg vil gerne snakke lidt om den første menighed. Og det var jo noget, som de virkelig praktiserede og snakkede om, det her med den stedfortrædende død. Og de var også en tilbedende menighed, og de havde forstået de her ting. Og jeg tænker også, at det her med, at Gud han søger sande tilbedere, vi tænker måske sådan i traditionel forstand, at så kommer vi sammen søndag formiddag for at synge lovsange, og det er fedt. Altså, jeg tror virkelig på lovsange, kære venner. Jeg tror på tilbedelse, og jeg tror, at vi skal gøre det sammen. Men det er også noget, vi kan gøre i vores personlige bønneliv. Der kan vi også tilbede Gud. Og jeg tænker også, at der ligger noget endnu dybere i det her med, at Jesus han snakker om at være sand tilbeder ham. Det er også, at vi kan tilbede Gud med hele vores liv, med alt, hvad vi har, med alt det, som vi er. det går endnu længere. Det går endnu dybere, det her, som Jesus han snakker om. Og det har noget med den her stærke hjerterelation, vi kan have med Gud. Og Gud, han har jo lovsang i døgnets 24 timer. Det er jo ikke, fordi han mangler lovsang. Det er jo ikke, fordi han mangler tilbedelse, fordi det er der. Jeg havde en periode i mit kristenliv, hvor jeg interesserede mig meget for det der med, med mennesker, som har været over på den anden side. Og der er der nogle mennesker, dem som man, de beretninger, man hører om dem, der har været i himlen og været over på den anden side, at i himlen, der kan man ligesom høre lovsang, og det er lige meget, hvor man bevæger sig, så selv blomsterne og alle de der ting, som er i himlen, tilbeder Gud. Alt er rettet ind i tilbedelse på ham. Men der er noget, som er helt unikt. Og det er, at vi er blevet frelste, fordi vi tror på Jesus. Og den tilbedelse, som kommer fra den forløste skare, som er på jorden, som kommer og tilbeder Gud af et helt fuldstændig frivilligt hjerte. Altså man skal jo tænke på en ting, det er, at Gud, eller englene, de kan jo se Guds ansigt, er det ikke sandt? De er jo ikke i tvivl om, at Gud han eksisterer. Men Jesus han siger jo, at saligere er de, som tror uden at have set. Og hvis du er en del af den forløste skare, og det er vi jo her i formiddag, fordi vi sidder en flok her, som tror på Jesus. Den tilbedelse, som kommer fra nogle mennesker, som kommer af et fuldstændig frivilligt hjerte. Har du tænkt på, at Gud han har givet dig din fri vilje? Og du kommer af din egen fri vilje, af et helt frivilligt hjerte, og har det ønske om at tilbede Gud. Jeg har sådan et eller andet billede inde i hovedet, og det kan godt være, at det ikke passer, det jeg siger nu, men prøv at være med i det her tankeeksperiment. Altså jeg tænker bare, når vi sidder her, eller er her søndag formiddag, og vi tilbeder Gud, jamen så kan det jo være, at Gud han sådan lige tænker, det kan godt være, at jeg lige skal prøve at lytte lidt til den der tilbedelse, der er i skærmen der søndag formiddag. Og så siger han lige til englene, kan I ikke lige prøve lige at være stille et øjeblik? Fordi jeg vil gerne lige høre den lovsang, som kommer fra skærmen eller ølgod, eller hvor der nu er nogen, der er forsamlet for at tilbede Gud. Og så tænker englene, what? Vi synger jo fuldstændig ren. Vi har den fedeste, hvis man bruger det ord, lovsang i himlen. Men det har noget med at gøre, at vi kommer og har et frivilligt hjerte af vores egen fri vilje og har et ønske om at tilbede Gud i himlen. Og den der
Og det er sådan set lige meget, om du synger falsk, eller hvad du gør. Det har ikke noget med det at gøre. Der er nogen, der siger, at jeg vil ikke være med til lovsang, fordi jeg synger falsk, eller jeg kan ikke synge, jeg kan ingenting. Jeg er ikke musikalsk, eller hvad ved jeg. Men det har ikke noget med det at gøre. Det har noget med dit hjerte at gøre. Det har noget med at gøre, at du ønsker at tilbede den levende Gud, som vi også hørte om her i formiddag, at Jesus han er værdig til at blive tilbedt. Faderen er værdig til at blive tilbedt. Og vi kan lige så godt begynde at øve os, fordi jeg tror, at der vil være meget tilbedelse i himlen. Og der, når vi kommer hjem til himlen, jamen, så tror jeg, vi kan synge alle sammen, tror jeg ikke det? Altså, der har vi nok den mest fantastiske stemme alle sammen, når vi kan være med i tilbedelse. Men det handler ikke om stemmer, eller hvor gode vi er til at synge, eller hvor musikalske vi er. Men det handler faktisk om dit hjerte. Og det skal jeg prøve også at se, om jeg kan snakke lidt om her i formiddag, det her med, det handler om en hjerterelation. Og det er det, som den første kirke, de opdagede, det er jo det her med hjerterelationen med Gud. Men det som, fordi jeg har sådan tænkt lidt på, jamen hvad kunne jeg bidrage med at komme med her til Skjern her i dag? Men det er ikke sådan måske lige specifikt et ord til jer, men det er faktisk et ord til os alle sammen. Og det er det her med, at jeg har gået og tænkt på her på det sidste, at den første menighed, der står noget specielt om dem. Og det står jo i Apostlenes Gerninger, og det som jeg gerne vil læse her i dag. Og det er et meget kendt skriftsted, og det er også noget, som jeg har prædiket ud fra flere gange. Det her med den første menighed, og efter at Helligånden faldt på pinsedagen, så ved vi jo, at den første menighed begyndte, eller kom i gang, eller hvordan man nu skal udtrykke det. Pludselig så var der jo en masse mennesker, som tog imod Jesus, fordi at Peter han prædikede der på pinsedagen. Og der står, at der var 3.000 mennesker, som blev døbt den dag. Og lige pludselig så var der en menighed. Lige pludselig så var der en flok mennesker, som startede noget nyt. Amen. Og ved du hvad? Det er jo fortsat lige siden. Fordi Apostlenes Gerning er jo faktisk ikke færdig med at blive skrevet, fordi der blev stadigvæk skrevet en kirkehistorie. Det var bare begyndelsen. Men så står der efter, at Peter han havde prædiket, og de her 3.000 mennesker, der står i vers 41, altså det er i Apostlenes Gerninger kapitel 2, vi læser fra nu, vers 41, der står der, de som nu tog imod hans ord, blev døbt, og på den dag blev der føjet omtrent 3.000 sjæle til. Og så står der i vers 42, og det er det, jeg synes, der er, jeg skal nok lige læse hele kapitlet ud, men det her i vers 42, det er virkelig noget, der taler til mig. Fordi der står, og de holdt fast ved apostlenes lære, ved fællesskabet, ved brødsbrydelsen og bønderne. Og der kom frygt over enhver sjæl, der skete mange under og tegn ved apostlene. Og alle de, som kom til troen, holdt sig sammen og havde alting fælles. De solgte sit ejendom og gods og delte det ud blandt alle, efter hvad enhver trængte til. Enigt og vedholdende kom de dagligt i helligdommen og i hjemmene. I husene brød de brødet, holdt måltid med fryd og i hjertes oprigtighed. De lovpriste Gud og havde yndest hos hele folket, og Herren føjede dagligt nogle til, som lod sig frelse. Og det er jo en fantastisk tilstand, den første menighed var i, at der står, at der var dagligt nogle, som lod sig frelse og lod sig lægge sig til menigheden. Det kunne være fantastisk, hvis det var noget, vi også oplevede i Danmark, at der dagligt var nogen, som kom til kirken, og som ville lade sig frelse, uden at vi sådan set næsten behøver at gøre ret meget. Det er godt at evangelisere, men det, som kommer inden fra menneskehjerter, den der overbevisning, som Helligånden giver dem, det er det, der holder i den sidste ende. Det ved jeg fra dengang jeg selv blev kristen, det blev jeg dengang var 20 år, der blev jeg frelst. Det var noget, som Helligånden havde overbevist mig om. Jeg ved godt, at der selvfølgelig var nogle mennesker, som havde fortalt mig om Jesus undervejs, og det var det, der havde født troen inde i mit hjerte. Men den overgivelse, som kom,
Det var fordi Helligånden havde overbevist mig om, at Jesus han er en realitet, og jeg havde brug for at blive renset i hans blod. Jeg havde brug for at komme til ham og sige undskyld for alt det, som jeg havde gjort skidt og bras i mit liv. Og det, selvom jeg er blevet frelst, så må jeg stadigvæk konstatere en gang imellem, så laver jeg også nogle fejltagelser. Men som vi har hørt her i dag, Jesus, hans blod renser os for al synd og uretfærdighed. Når vi siger undskyld til ham, og siger til ham, jeg beklager de dumheder, jeg har lavet, kan du tilgive mig, så tilgiver Jesus os. Og prisen er betalt. Amen. Men mennesker, den her overbevisning, det var den, som de oplevede, de her mennesker på pinsedagen, og de tog imod det her tilbud om at blive frelst og blive renset i Jesu blod. Og for syndernes forladelse, som der står i vers 38, og så siger Peter til dem, at så skal I få Helligånden som gave. Og det skal vi også komme lidt mere ind på. Men de første kristne her, det der kendetegnede dem, det som der står her i vers 42, det er, at de holdt fast ved apostlenes lære, ved fællesskabet og ved brødsbrydelsen og bønderne. Og det vi har oplevet det sidste års tid med, nu gider jeg snakke at tage ordet corona i min mund her i formiddag, men det som vi har oplevet det sidste år af nedlukning og alle de her ting her, som er et resultat af den pandemi, som vi oplever, det har faktisk udfordret, for jeg sad og tænkte på det her til morgen, da jeg sad og læste det her, og jeg har tænkt på det her skriftsted, det er, at alt det, som vi har oplevet det sidste år, det udfordrer faktisk alle de her fire ting. Det udfordrer alle de her fire ting, som står om her. Specielt fællesskabet. Det er jo vigtigt for kristne med fællesskabet. Det er vigtigt for os med fællesskabet. Fællesskabet, det er jo noget, som starter med, at vi har fællesskab med Gud. Men vi har også fællesskab med hinanden. Og vi kan se, at den første menighed, de havde et stærkt fællesskab. Der står, at de holdt sammen. Der står, at de kom tit i hjemmene hos hinanden. Nu har vi brudt brødet her i formiddag. Det gjorde de også, når de var sammen. De brød brødet i hjemmene, når de var sammen. De mindede hinanden om det, som Jesus han havde gjort for dem. Amen. Det skal vi også gøre. Vi skal opmuntre hinanden. Vi skal minde hinanden om det, som Jesus han har gjort for os. Og det var det, de gjorde, de første kristne. De havde de her mindemåltider. I dag der er nadveren måske sådan næsten blevet mere en ritual. Men dengang der var det virkelig et mindemåltid om det, som Jesus han havde gjort for os. Og har vi brug for at minde hinanden om det, Jesus han har gjort? Ja, absolut. Vi har også brug for, der står i åbenbaringsbogen, at den måde, vi sejrer over den onde, det er igennem Jesu blod. Amen. Men også igennem vores vidnesbyrds ord. Og mange gange så tænker vi på det her med vidnesbyrds ord, så tænker vi på, at det er fordi, vi vidner for andre mennesker. Ja, det er godt, hvis du gør det, og det er godt, hvis du fortæller andre mennesker om Jesus. Men det er faktisk ikke det, der er ment her, hvor der står om det her vidnesbyrdsord. Det er faktisk, når vi vidner over for magterne og myndighederne om, hvad Jesus han har gjort for os. Fordi det tilbageviser fjenden. Det er ikke længere mig, der lever, men det er Kristus, der lever i mig. Det her vidnesbyrd om, at Jesus han har lidt den stedfortrædende død for dig og mig. Fjenden han har ikke noget på os. Der står faktisk der i åbenbaringsbogen, at han vil anklage os dag og nat. Han vil komme ind for Gud, og så vil han sige, prøv lige at se der, hvad ham eller hende, eller hvad jeg har gjort, eller hvad du har gjort. Men så står der, at Jesus han sidder i forbøn for alle hellige. Han sidder som advokat og taler din og min sag. Men den stedfortrædende død, og det er faktisk det, jeg skulle snakke lidt om her i dag her, fordi der står også om det her med apostlenes lære. Amen. Og mange de vil gerne udlægge det her med, jamen det er Guds ord, der er tale om med apostlenes lære.
Ja, det er også Guds ord. Men der står ikke Toraen, gør der det? Jeg har en ven på Facebook, og han lagde en artikel ud her for nylig om det her med, at han mente, at han kunne ikke tænke sig at være en del af den første kirke i Apostlenes Gerninger, fordi at han mente, at de var meget loviske kristne, fordi de levede stadigvæk efter loven. Så tænkte jeg, at det er bare fuldstændig lodret uenig med ham i. Fuldstændig lodret uenig med ham i. Jeg vil gerne have været en del af den første kirke, fordi det var en fantastisk kirke. Og der står faktisk ikke her, at de levede efter Toraen, men der står, at de levede efter apostlenes lære. Amen. Og hvad betyder det? Ja, det betyder, at de havde forstået det her med retfærdiggørelsen ved tro. Amen. At fordi de troede på Jesus, så er de blevet retfærdiggjort. Og så er vi tilbage ved det her med, at han vil anklage os dag og nat. Men han har ikke noget, han kan anklage os for. Fordi der er ingen fordømmelse for dem, som er i Jesus Kristus. Og det er der ikke fordi, at, som vi har hørt om her i dag, den stedfortrædende død. Jesus, han gik ind i vores sted. Faderen, han lagde al skyld på Jesus. Han gik ind i vores sted. Retfærdighed. Han har retfærdiggjort os. Og det er vi blevet på grund af den nåde, som er blevet givet til os. Det er ikke vores fortjeneste, men det er på grund af Jesus. Han har retfærdiggjort os. Og jeg har nogle gange taget det her ord, retfærdiggørelse. Jeg har været på bibelskole en måned i Mexico, hvor vi fik pløjet det her ind med retfærdiggørelse. Så ved du hvad, jeg kunne faktisk prædike dig så retfærdig, at du tror, det er helt i orden at synde. Altså, kan I følge min tankegang? Jamen, det skal forstås på den rigtige måde. Fordi du kan godt blive så retfærdig, at du til sidst tænker, at alt det er i orden. Men det er ikke det, det handler om. Fordi at Helligånden er jo i dit og mit liv. Og det er jo det, som Peter han snakkede om her. At Helligånden bliver givet os som en gave, når vi modtager Jesus Kristus. Det vil sige, at Helligånden flytter ind i dit og mit hjerte. Amen. Og så bliver Helligånden lige pludselig vores samvittighed. Men der er stor forskel på det her med, at djævlen han vil prøve på at anklage os og fordømme os. Og så det at have en samvittighed inde i sit hjerte. Fordi får du dårlig samvittighed over et eller andet, så er det fordi Helligånden taler til dig. Og så er det vigtigt, at du siger til Gud, undskyld for det, som du ved, eller det, der plager din dårlige samvittighed. Men djævlen han vil prøve på at fordømme os altid. Det er jo sjovt nok, at før jeg blev frelst, der var ligesom om djævlen, han ville altid prøve at sige til mig, jamen du er god nok, du er god nok, du er god nok, du har ikke brug for Jesus, du har ikke brug for Jesus. Men den dag jeg blev frelst, så begyndte han, du er bare det dårlige menneske, du er ikke god nok. Han vil anklage mig altid, og det er det, der er forskellen. Han vil altid prøve på at anklage os. Men har du tænkt på, at hvis du prøver at bytte lidt rundt på det her med retfærdiggørelse, så kom, det er jo et fantastisk ord på dansk, det her med retfærdighed og retfærdiggørelse. Fordi hvis du vender ordene rundt, så betyder det faktisk, at du er færdig i retten. Amen. Du er færdig i retten. Og hvis du forestiller dig, at du har en retssal, hvor Gud han sidder som dommeren, og Jesus han sidder der som advokaten for dig, og djævlen han er anklageren. Jamen, så svarer det jo til, at du står anklaget for en hel masse ting, som du godt ved, du har gjort, der er forkert. Og du har virkelig brug for en vej ud af det her, fordi ellers så ved du godt, at du er på vej i fængsel. Men det er jo fantastisk at tænke på, at der sidder en advokat, som allerede har betalt prisen for dig. Hvis dommeren siger, jamen det du har gjort, det koster dig 1 million kroner. Jamen, så har han allerede skrevet en check, og han kan give den til dommeren og sige, jamen, den anklagede går fri. Du er færdig i retten. Amen. Det er faktisk det, Jesus han også snakker lidt om der med ham, der står til, der har en kæmpe gæld, men han kan gå fri. Og der er det vigtigt, at når vi går fri, fordi Jesus han har sat os fri, så er det også vigtigt, at vi har det samme sindelag som ham,
og det er, at vi forstår tilgivelse. Amen. At vi forstår, at det er en kæmpe gældsbyrde, der er blevet taget af vores skuldre. Og det har Jesus gået ind med den stedfortrædende død og betalt den pris for os. Og det er faktisk det, den første menighed havde forstået. Fordi det er det, der er tale om her med apostlenes lære. Det er ikke den gamle pagt, det er den nye pagt. Det er også derfor, at men den, der forstod det fuldt ud, det ved vi jo godt, det er Paulus. Han havde jo åbenbaring virkelig om det her med den stedfortrædende død. Altså, du kan jo ikke andet blive opmuntret, hvis du læser i Romerbrevet og de forskellige breve, hvor han forklarer det her med den der nye status, vi har fået, hvor vi er gået fra at være slaver, slaver under synd, til at vi lige pludselig bliver Guds barn. Vi er sat fri. Vi har fået en ny status. Vi har fået en ny identitet. Og det er det, som de her første kristne havde forstået, det er, at der er blevet givet en ny identitet til dem. De var ikke længere under loven, men de har fået en ny status, en ny identitet. De havde fået, fordi vi må forstå en ting, det er, at når vi får den her nye identitet, så handler det jo om, at fra at i det gamle testamente, at man ligesom skulle leve op til nogle krav, man skulle leve op til nogle ting, så var det pludselig en helt anderledes frihed, der var kommet. Men den her frihed her, det handler jo om, at pludselig, fra at det er noget, man skal leve op til, og man ligesom skal præstere noget, så ved at Jesus han blev korsfæstet, han betalte prisen for os, så kom der lige pludselig en ny mulighed. Og det er jo det her med, at når Jesus han er blevet korsfæstet, så taler Paulus jo også om det her med, at vi er blevet korsfæstet sammen med ham. Amen. Det gamle menneske, det er dødt, og vi har fået et nyt liv, en ny mulighed, en ny chance. Og det gør, at vi får en frihed, og at det er muligt, at Gud han kan lægge Helligånden ind i vores hjerter. Jeg synes jo, det er fantastisk det her. Altså, hvis man begynder at granske i alle de her ting her, nu sang vi om her, om korset her i formiddag, og ligesom det her, der er mange, der snakker om det her mysterie omkring korset, fordi, ved du hvad, korset, på korset, der skete der rigtig mange ting. Og jeg elsker også at læse i brevene, læse i evangelierne, og ligesom finde ud af alt det, hvad Jesus han har gjort for os. Det er jo helt fantastisk, alt det, som han har gjort for os. Og man skal tænke på, at de første kristne her, når vi læser om den første menighed her, de havde jo ikke det nye testamente, ligesom du og jeg, vi har. Er vi ikke privilegerede? Jo, vi er privilegerede. Vi har de fire evangelier, vi har alle Paulus' breve, vi har alle Peters breve, vi har Jakobs breve, vi har åbenbaringsbogen, vi har Johannes' breve, Judas' breve er der også, vi har Hebræerbrevet. Hebræerbrevet er et fantastisk brev. Den forklarer nemlig rigtig meget om det her med, hvad der skete på korset, og den frihed, som Gud han har skænket til os igennem det, som Jesus han har gjort for os. Og som sagt, så de første kristne, de havde jo ikke på samme måde, at de kunne læse. Vi kan tage vores Bibel, og det er jo fantastisk, at vi kan det. Faktisk så læser jeg ikke engang så meget af den her papirsbibel, som jeg har gjort en gang. Fordi mange gange så læser jeg jo efterhånden på min telefon, fordi så kan man jo læse, når man har lyst til at læse Bibelen, lige meget hvor man er henne. Det er jo også en ny mulighed, som er kommet. Men det, som jeg prøver på at sige, det er, at de var jo ligesom nødt til også at finde deres nye identitet, også den første kirke her. Og det er klart, at de har jo snakket om de her ting her, og efterhånden så begynder det at blive skrevet noget ned. Men de var jo nødt til at få nogle overleveringer, hvis man kan bruge det udtryk, fra de her
apostle og disciple, som har vandret sammen med Jesus. Og de var nødt til at få en forståelse af alt det her, som Jesus han havde gjort for dem. De var jo ved at bane sig en vej, skabe en vej igennem det her, og få en forståelse af, hvad der var sket. Men det, som jeg gerne vil pointere her i dag, og jeg har sådan planlagt lidt flere ting, som jeg godt vil snakke om her i dag, men jeg tror bare, jeg vil holde mig ved det her lige med den stedfortrædende død og den her første menighed her. Fordi det, som jeg gerne vil pointere her i dag, det er det her med, at den første menighed, jeg synes, det er så fantastisk, den måde, det er udtrykt på her i min oversættelse, der står, og de holdt fast ved. De holdt fast ved. Jeg tror bare, det er så vigtigt i den tid, vi er i lige nu, at vi også ligesom har det på samme måde som de første kristne. Vi holder fast ved. Vi holder fast ved apostlenes lære. Vi holder fast ved fællesskabet. Nej, hvor jeg glæder mig til, at alle de her restriktioner, de forsvinder, og så at vi kan få lov til at komme sammen og give hinanden en ordentlig krammer. Har vi ikke brug for det? Jo, vi har brug for, der er godt nok nogen, der siger, I'm not the hugging type. Men jeg tror, selvom du ikke er krammetypen, så tror jeg alligevel efterhånden, vi har brug for nogle krammer. Jeg hørte her i morges på nyhederne, at man snakkede om det her med, at de ældre på plejehjem og forskellige steder, som er vaccineret, de må godt begynde at få en krammer nu. Og der var der en, der brugte det her udtryk, at de var i krammeunderskud. Jeg tror også, at menigheden er i krammeunderskud. Vi er i underskud for at være sammen og være frie. Altså, vi er jo næsten sådan på en måde blevet lidt bange for hinanden, eller hvordan man nu skal udtrykke det, fordi at vi kan være potentielle smittebærere. Og selvfølgelig er der noget sundt fornuft i alle de her ting her. Men det udfordrer fællesskabet. Vi ser ikke så mange mennesker, og vi har ikke på den måde måske netværksgrupper, cellegrupper eller hjemmegrupper, eller hvad vi nu kalder det i vores kirker. I vores, den gruppe, jeg tilhører i vores kirke, ja, der har vi lang tid haft det virtuelt, og så sidder vi der ikke også virtuelt og er sammen, men det er altså ikke helt det samme, er det sandt? Det er ikke helt det samme. Så vi er ligesom kommet lidt i underskud med det her med fællesskabet. Og ved du hvad? Det er faktisk det, det er baseret på. Men det er en udfordring. Men vil ikke love mig en ting, at vi holder fast i det her. Så snart vi har mulighederne for det, så er det virkelig stærkt fællesskab. Jeg har lagt mærke til, nogle gange, når vi er sammen som kirke, og vi snakker om de her ting her, så kan man se, at folk de drømmer sig hen til et eller andet, som ligger foran og tænker, åh, det glæder jeg mig godt nok til, at vi kan komme sammen igen og spise nogle rundstykker sammen, eller vi kan gøre nogle ting sammen. Og jeg har også lagt mærke til, at vi har været i gang med at lave vores mødesal lidt i stand i den her tid her. Og man kan se, at der er faktisk mange mennesker, der er villige til at komme, fordi så har man da lige en mulighed for at være lidt sammen. Og nogle gange der har vi næsten været lidt udfordret på, at vi måske har været ved at overskride lidt forsamlingsforbuddet, fordi folk de kommer. Men så må vi holde lidt afstand og lave nogle forskellige ting på mødesalen. Men kan I følge min tankegang? Vi er i underskud. Vi har brug for at være sammen. Vi skal holde fast ved det her fællesskab. Vi skal holde fast ved brødsbrydelsen. Det har vi også været lidt udfordret på som kirke, fordi vi holdt super korte gudstjenester. Og det er dejligt at være her i dag også og bryde brødet sammen. Det er jo, som jeg snakkede om tidligere i den her prædiken, det er jo et mindemåltid, hvor vi mindes det, som Jesus han har gjort for os. Og vi ved også, at der ligger noget i det, det her med at indtage hans lægeme. Hans lægeme blev brudt for vores skyld, og også indtage hans blod, som er et billede på renselse for synd og uretfærdighed. Altså, der er jo noget i de her ting her, som vi har brug for at holde fast i. Og vi skal holde fast i bønderne. Der har vi også været udfordret. Og der er det vigtigt i den her tid her, at vi holder fast i det i vores personlige bønneliv. Men vi har jo også brug for at bede sammen i fællesskabet. Og der har vi også gjort det, at vi har gjort det virtuelt online med bøn. Vi plejer at have bøn i kirken fra 19 til 20 torsdag aften. Og det har været dejligt, rigtig dejligt at se, at der har været mange, der har deltaget. Men det er stadigvæk ikke helt det samme. Og der er en ting, jeg har tænkt på, det er med det her med, at der står, og de holdt fast ved.
Har du tænkt på, at når man bruger det her udtryk, så er det jo fordi, der er noget, der kan blive taget fra os. Er det ikke sandt? Der er noget, der kan blive taget fra os. Der er noget, der kan blive, der kan komme i baggrunden. Og der er det vigtigt, at vi forstår, at der er en, der vil prøve på at stjæle de her ting, tage de her ting fra os. Men det er vigtigt, at det er det fundament, vi bygger på. Vi bygger på det samme fundament, som den første menighed gjorde, og det er, at de holdt fast i de her ting her. Og de holdt fast i, at, at det er de grundlæggende ting, for at man kan lykkes som menighed med at have et stærkt fællesskab med hinanden, ved at man kan lykkes i også, at mennesker de kan blive vundet, fordi at mennesker de mærker, at der er noget. Fordi lad mærke til, at der var et ord, der blev brugt om de her første kristne. Det var, at de var oprigtige. Amen. Oprigtige. De var oprigtige i deres tro. De var oprigtige i de ting, som de gjorde. De mente det her med, at de troede på Jesus og det forløsende værk, som han havde gjort for dem. Og hvis der er noget, jeg tror på, så er det, at mennesker de har virkelig brug for evangeliet. De har brug for få det, som du og jeg vi har. Nogle gange så tænker vi, at nogle gange så kan vi måske godt gå sådan lidt med den tanke, jamen mennesker de har jo travl med alle mulige ting, og de har jo deres liv, og kan jeg også, og alle de her ting her. Men ved du godt, at alle mennesker har jo virkelig, som vi har hørt om her i dag, brug for at blive frelst og født på ny. De har jo brug for et andet liv. De har brug for at komme til tro på Jesus. Du kan sagtens leve et helt liv uden Jesus, men det er ikke særlig godt at dø uden ham. Det er ikke særlig godt at ikke at have troen på ham, fordi hvis du ikke har troen på ham, Jesus, Gud har jo gjort det for os, det hørte vi om her i dag, han har gjort det for os, men det kræver, at du tager imod det, for at du kan blive et Guds barn. Det kommer ikke af sig selv, men du er nødt til at gøre en aktiv handling, du er nødt til at sige ja til Jesus. Du er nødt til at han bliver en del af dit liv. Og det er jo det, som de bragt ud til mennesker, det var det her med, jamen du har brug for Jesus. Du har brug for at blive frelst. Du har brug for et andet liv. Du har brug for, at det gamle, det bliver slut, og noget nyt bliver til i dit liv. Som Jesus han sagde til Nikodemus, du har brug for at blive født på ny, for at du kan se Guds riget. Mange mennesker, de tror, at de kan forstå Guds rige uden at være født på ny. Men så bliver det bare religion. Det bliver bare, et eller andet, som du har en eller anden idé om. Men det skal jo være noget virkeligt. Det skal være noget, som vi har snakket om her i dag, der flytter ind i dig. Fordi Guds rige, det er noget, som skal være inde i os. Amen. Og det har Gud gjort muligt. Det har han gjort igennem det her værk, som Jesus han gjorde for os. Og det var det, de havde oplevet, de her første kristne. Altså, hvis det er sådan, at vi skulle bruge et udtryk, som vi bruger nu om stunder, om mennesker, som virkelig bare er tændt for Jesus, så er det, de er i brand. Og hvis der var noget af de første kristne, det var, at de var i brand for Jesus. De var i brand for, de troede på det her. De var nidkære for den her sag her. Og jeg tror på, at vi har brug for virkelig, at mennesker, de kan mærke, at vi er oprigtige med det her. Vi er nidkære med det her. Det er virkelig noget, vi tror på det her. Det er noget, vi gerne vil have, at andre mennesker de skal få fat i. De skal mærke, at vi er oprigtige, at vi ønsker dem virkelig, eller vi ønsker virkelig for dem, at de skal komme hjem til himlen, at de skal blive frelst og få et andet liv. Så de første kristne, de holdt fast ved det her. Og det er jo fantastisk det her. Der står i vers 47, at de lovpriste Gud, og de havde yndest hos hele folket. Og som vi snakkede om tidligere, Gud han, eller Herren, han føjede dagligt nogen til, som lod sig frelse. Altså, der skal nogle af de her fundamentale ting til, før at ting bliver forandret. Altså, nogen de siger, jamen det er jo ikke, der er nogen, de tænker, jamen vi skal bede for mennesker, så de kan blive frelste. Så er der andre, der siger, jamen det hjælper ikke noget, du sidder hen i kirken bare bedre. Du skal ud til den. Jeg tror, det er en kombination af det hele. Amen. Det hele skal være der. Og det er derfor, der står om de første kristne, at de holder fast i de her ting her. Og det skal vi også. Vi skal holde fast i det. Og det skal vi også i vores egen personlige bønneliv.
der er det også vigtigt, at vi holder fast i nogle ting. Vi holder fast i nogle ting, som er med til, og vi kan godt nogle gange måske sådan blive lidt opgivende, hvis vi ikke lige ser nogle resultater lige her og nu. Men ved du hvad? Det er jo også nogle gange over tid, tingene de skal ske. Jeg sad og læste i Romerbrevet her i dag, og der taler Paulus om det her med, at ting kræver os en gang imellem, at vi er udholdende, for vi ser et resultat. Og det er det her med bøn. Bøn, det skal der til. Og nogle gange så kan det være en længere proces. Hvis jeg tænker tilbage på dengang, at jeg selv blev frelst, så var det jo en proces over en 3-4 år, fra jeg begyndte at, sådan at tænke på det her med, at det kan jo godt være, at Jesus han ligesom skulle være en del af mit liv. Det kunne godt være, at der var nogle ting, der skulle forandres i mit liv. Men nogle gange så tager ting jo tid, og det var en proces, som sagt, over en 3-4 år. Og jeg ved jo, at der er nogle mennesker, som har bedt for mig undervejs. Men der kunne jo også godt være nogle mennesker, der tænkte, ham Brian, han er godt nok bare fuldstændig umulig. Han bliver da vist aldrig nogensinde frelst. Det kunne måske også godt være, at der var en periode i mit liv, der godt kunne se ud som om, at det ville nok aldrig komme til at ske. Men på et tidspunkt, så blev Helligånden så stærk en røst i mit liv, at jeg var nødt til at gøre noget ved det. Og så gik jeg til en arbejdskollega og sagde til ham, at jeg tror simpelthen, jeg har brug for at blive frelst. Og han stod bare med åben mund og polyper, og kæben den hang helt nede ved her langt nede. Fordi det er man måske ikke så vant til, at folk de kommer på den måde. Men jeg var så overbevist om, at jeg skulle være en kristen. Men det jeg vil sige med det, det er, at der var heldigvis nogen, der var udholdende undervejs og blev ved med at bede for mig. Og derfor, så nogle gange, så er der også nogle ting, der kan kræve noget udholdenhed. Men det har jo også noget med vores karakter at gøre, at vi bliver ved, og vi bliver ved. Og selvom det måske ikke lige giver et resultat her nu, så er der nogle ting, der skal vedligeholdes, er det ikke sandt? Du skal vedligeholde dit kristenliv også. Sørg for at bede, sørg for at læse Guds ord, sådan at der er nogle ting, der bliver vedligeholdt hele tiden i dit liv. Nu arbejder jeg jo også lidt ved siden af, at jeg er præst i Ølgod der, og der arbejder jeg i et firma, hvor jeg arbejder med vedligehold. Og jeg ved, at de maskiner, som vi går og vedligeholder, det er så vigtigt, at de bliver holdt ved lige, for ellers så sker der bare lige pludselig et eller andet, som ikke er så heldigt. Og så har vi maskinstop, og så stopper produktionen, og så er der ballade. Men det er det samme med dit kristenliv. Dit kristenliv skal også vedligeholdes. Fordi hvis du ikke vedligeholder dit kristenliv, så risikerer du også, at der sker et eller andet lige pludselig. Eller også så kan du risikere at komme på afveje, eller det lige pludselig så finder du dig selv et eller andet sted, hvor du er langt væk fra Jesus. Men du har brug for at være tæt på ham, og du har brug for at leve dit liv sammen med ham. Fordi, ved du hvad, så vil der komme en oprigtighed i dit liv, og mennesker de vil se, at du har noget, som de har brug for. Amen. Så det er fantastisk, det her vi snakker om. Men det jeg bare gerne vil her i dag, det er, at vi ligesom lige får fat i det her med, der står, at de holder fast i det her. Og det kan være i kirken, men det kan også være i dit eget personlige kristenliv. Hold fast i de her ting her. Ja, det er, der kunne siges rigtig mange ting om det her, altså, fordi at i sidste efterår, der fik jeg også det her ord her med de 10 brudjomfruer. Og der står jo om de 10 brudjomfruer, de sov alle sammen. Tit så tænker vi på, at det kun var de 5 af dem, der sov, men det er faktisk alle 10, der sover. Men der står, at de 5 af dem, de havde ekstra olie, eller taget ekstra olie med til deres lamper. Og derfor kunne de ligesom overleve. Og hvad er det et tegn på? Jamen det er et tegn på, at hvis man skulle overføre det til i dag, det er, at de der 5 af dem, de sørgede jo for at have Helligånden stærk i deres liv, men de sørgede også for, at de havde Guds ord, altså de læste i ordet, og at de også havde et bønneliv, sådan at de var tæt ved mesteren, og der står jo, at han kom for at hente dem. Brudgommen, han kom for at hente bruden. Og det vil også komme til at ske en dag. Men det ved vi ikke, hvad tid det er, eller hvornår det er. Men det, der er vigtigt, det er, at vi altid bare er rede, og vi altid har ekstra olie på lamperne. Så jeg håber, at du bare
blev lidt velsignet igennem det her i dag, men hvis du ikke har fået andet med her i dag, så have det her ord inde i dig. De hold fast. Vi vil holde fast, lige meget hvordan omstændighederne er. Vi glæder os bare til, at tingene bliver lukket op igen, men vi kan stadigvæk holde fast i de her ting her. Skal vi lige bede her til sidst. Himmelske Far, vi takker og priser dig for, at vi har dit ord. Vi takker dig for, at vi har apostlenes lære. Vi takker dig for, Herre, at vi har fået en ny identitet. Vi takker dig for, Herre, at du led den stedfortrædende død. Vi takker dig for, at vi kan tage imod din retfærdiggørelse. Vi har ikke gjort os fortjent til det, men det er en gave, som vi har fået fra dig. Vi takker dig for, Jesus, at du er nærværende i vores liv. Og vi takker dig for, Herre, at du vil hjælpe os til bare at holde os tæt til dig. Vi priser dig for din godhed, og vi beder om, at du også bare vil fortsat velsigne hver enkelt, som også har lyttet til det her budskab her i formiddag. Og vi takker dig for, Herre, at du er med os hele vejen. Vi priser dig for din godhed i Jesu navn. Amen. Amen. Hvad siger du? Yes. Hvis der er nogen, der har siddet og lyttet til det her i dag, som ligesom har fået en overbevisning i sit hjerte om, at du har et ønske om, at du kunne godt tænke dig at komme til at følge Jesus, og at han bliver en del af dit liv, og at Helligånden kan blive nær i dit liv, så han kan hjælpe dig også og guide dig til at leve et kristent liv. For det har vi alle sammen brug for, at Helligånden er stærkt nærværende. Så kan vi bede en bøn her i dag, hvor at du tager imod Jesus, og han flytter ind i dit hjerte og bliver en del af dit liv. Og det kan ske på den måde, at du bare beder efter mig nu, og så vil jeg bare bede en kort bøn, og når du kan bede efter mig, og når vi har bedt den bøn, jamen så er du et Guds barn, og så er Jesus en del af dit liv, og så ønsker han bare, at Helligånden skal lede og guide dig. Så du kan bede efter mig. Jesus, vi kommer til dig. Og vi beder bare dig om tilgivelse. For de fejltagelser, vi måtte have gjort. Og vi takker dig for, at du tager imod os. Vi takker dig for, Jesus, at du frelser os. Og vi takker dig for, Jesus, at du har givet os et nyt liv. Og vi takker dig for, Jesus, at du har givet os Helligånden. Og vi takker dig for, Jesus, at vi er dit barn. Og vi takker dig for, Jesus, at hvis det er første gang, vi har bedt den her bøn, så har du taget imod os nu. Og vi er dit barn. I Jesu navn. Amen.